Jeg bliver glad af at være skuespiller, fordi jeg får lov til at lave det, jeg drømmer om. Altså, der er jo 100% gode og dårlige dage, når man laver skuespil. Så er der ikke så mange steder at gemme sig. Fordi der skal man jo stå og være knaldåben i hele sit kadaver. Jeg har sovet af helvedes til, og også lidt skænderi i morges, og der kørte galt, og en anden døde. Men det er okay. Jeg har altid vidst, at jeg gerne vil være skuespiller. Men jeg tror, hvis jeg skal sætte sådan en konkret oplevelse på, så er det nok sådan skolekomedien i 4. klasse. Der tænkte jeg sådan, okay, det her, det er spidigt. Den film, den jeg lavede, En frygtelig kvinde. Første gang jeg læste manus, så tænkte jeg, det kan jeg ikke spille der. Der er ikke nogen, der er sådan her. Men så begyndte jeg at arbejde med det, og da filmen så var færdig, så var jeg sådan, jamen, jeg forstår 100% det her menneske. Og det synes jeg er jo en vildt sjov rejse, at gå fra en afstand til lige pludselig at være den person, og så er verden blevet det større på en eller anden måde.